Lige nu klarer vi os fint uden stødet. I Bjørnegrøn er der andre ting, vi har brug for. Har du forresten fortalt Mattis, at vi skal flytte derud igen? Nej, han bliver både vild og gal. Før eller senere må du gøre det. Ronja, hvad laver du? Passer på, at jeg kan falde i helvedeskabet, Mattis. Skal I ikke snart flytte ud i Bjørnegrøn igen? Bedre kan man jo ikke bo på denne årstid. Eller hvad siger du, Louis? Gå du, barn, hvis din far synes, men jeg kommer nu til at savne dig. Men du kommer vel tilbage til efteråret, ikke? Jo, det plejer jeg jo. Da jeg boede i Bjørnegrøn, det var tider. Og egentlig er Bjørnegrøn min, så jeg kommer nok og besøger en gang imellem. Fint med mig, men det bliver nu alligevel skønt at slippe for at se det store uldhoved hver dag. Ja. Birk, du er en god dreng. Louis, kom og hold om mig. Nu er det kun dig og mig. Hold dig førende, Birk, for nu kommer mit far og skriger.